Hey, jeg tror, jeg får lyd af det snart. Nej, der kom det her ind. Vi kan jo finde det så. Der er noget signal, mand. Hallo, vi har den snart. Godt. Her du Steve, så kan du altså ikke sidde der, du ved godt. Jeg er ude. Nej. Er der mere kage, tror du? René! Er der mere kage? Er der mere kage? Jonas! Er der mere kage? Må du godt tage noget? Det er svært, det er en ting, som der står, når man får seriøst. Hvad sker der? Men du lugter. Fuldstændig spontant, der. Det var ikke kommet over. Hvad skal jeg sige? Bolle med kobær! Min mor har lavet chokolade. Hedder hun Anton Berg? Nej, hun hedder marcipan. Det er jo ikke marcipan chokolade.